Det, der tiltrak mig ved at arbejde hos Hørebil, det var helt klart det udkørende koncept. Du får en meget mere varierende arbejdsdag, du får set meget af vores smukke land, og du kommer ud til mange forskellige mennesker. Jeg hedder Helene. Jeg arbejder som audiologiassistent hos Hørebil. Her der foregår høreprøven hjemme hos kunden i deres vante omgivelser. Vi snakker høreapparater, vi tilpasser høreapparaterne som regel også første gang, vi er på besøg hos kunden. Det fede ved at arbejde hos Hørebil, det er, at vi kommer meget mere i øjenhøjde ude hos de kunder, vi er hos. Man gør en forskel hver dag. Man møder mange forskellige personligheder. Der er aldrig nogen dage, der er ens. Du har også muligheden for at være med til at påvirke din dag. Der er lidt frihed under ansvar og meget fleksibilitet, som gør, at det kan fungere for langt de fleste mennesker. Vi har et rigtig godt fællesskab. Vi kan altid komme forbi hovedkontoret eller skrive eller ringe, hvis man ikke har mulighed for det. Der er altid nogen, man kan snakke med, hvis man har brug for hjælp, eller har nogle problemer, eller har bare behov for at spare en lille smule. Vi har muligheden for at udvikle os mere fagligt også. Der er mulighed for kurser. Der kommer repræsentanter for de forskellige høreapparatsfirmaer, blandt andet Oticon og Phonak. De kommer ud og snakker om nye høreapparater, så vi er up to date med det vigtigste og det nyeste inden for de høreapparater, vi udleverer. Der er også altid plads til sjov og ballade, og vi har nogle gode både personale dage, både faglige og personlige. Jeg vil helt klart anbefale Hørebil, hvis man har et behov for at få en mere varierende arbejdsdag, hvis man har lyst til at møde kunderne i deres egne hjem, hvis man har lyst til at skulle se vores smukke land, hvis man har behov for at få en masse sparring med nogle gode kollegaer og udvikle sig fagligt, så er det helt klart Hørebil, man skal være ved.